i ham. Lad være. Jeg tager ikke fat i ham. Jeg tager det lige så stille. Det behøver du ikke, Gille. Jamen det er jeg nødt til. Så bed dine børn om at gå med, Anita. Hvis ikke jeg skal børn til noget. Du skal ikke røre mig. Ved du hvad, Selina? Nej. Stop det her. Nej, stop selv. Du skal ikke røre mig. Det her, det er til ære for din mor og alle kameraerne, der kører rundt herinde i huset, ikke også? Men der er taget beslutning om, at du skal med. Og vi kører jo ikke her ud at have fået jer med. Vel? Vi havde håbet, at din mor ville have været med, så vi kunne have afleveret jer rigtig fint. Og hun kunne have set, hvor I skulle være henne. Det ville hun ikke. Hun ville hellere have det der filmet og lagt ud i et eller andet sted. Ved du hvad, vil du da lige Så jeg tænker, at vi skal gå i mit barn noget ja. Hvad er det for en tilgang? Fordi vi gider ikke, at vi skal til at have politiet herinde og slæbe derud, vel? Du skal overhovedet ikke stå i nu over for min børn. Kom med. Du skal ikke røre mig. Nej, jeg har lige sagt, at jeg ikke kunne komme med, for der er plads til. Kom, det kan være. Nej. Altså, jeg har brug for, at I hjælper med at få det ud. Ja. Så bliver det på den måde. Og hvis I skal have de der taster med, så er det nu. Ellers så kører du uden taster. Godt. Ej, hvor fint er frosset i på vores vinduer. Ja, jeg skal. Kan du ikke gå tilbage? Kom. Se, nu kommer det. Hvor er deres ting henne? Inde på Hvor er værelset. sagerne henne? Inde på værelset? Vil du ikke finde de ting frem? I skal gå med os. Jo. Og det kommer til at blive sådan. Ja, det skal jeg tænke også. Anissa, der har truffet afgørelse om det her i Ankestyrelsen også. Det ved jeg godt. Ja, det er jo derfor, vi er her. Ja. Ja. Så vi er nødt til Men vi venter stadigvæk på en retssag også. Og jeg vandt børn- og ungeudvalget. Men Anissa, din retssag kommer jo også til at køre. Ja. Men indtil da, så er det truffet afgørelse om, at Selina og Gillia skal med. Nej, det er der sådan set ikke. Den skulle egentlig først falde i dag. Nej. Jo. Med opsættende virkning. Anissa, det har I bedt om. Det har vi bedt om, og den falder i dag. Der er ikke taget stilling til. Nej, den falder i dag. Prøv at høre her. Vi skal afsted nu. Og kom, Selina, vi skal køre nu. Nej. Men du skal gå med. Det var fordi det er blevet besluttet, at du skal med. Du skal med. Nej. Nej. Jo, det skal du. Nej. Og hvor Gillia er sendt? Kom. Nej. Jamen, du er nødt til at gå med. Ikke også, når Nej. vi Du siger, skal ikke røre mig. Nej, du skal tage med. Du skal ikke også? røre mig. Du skal tage med. Nej. Jamen, det skal jo ikke være sådan, at politiet skal ind og hente dig. Vel? Og tage dig med. Kan du så hente ham? Kan du ikke hente ham? Du skal da overhovedet ikke bede min 3-årige om sådan noget. Nu stopper du. Kom så, Selina. Nej. Selina, Jeg går ind. Nej. hør, du skal gå med. Nej. Jo, jeg ved Nej. godt, det er mega træls. Men det er blevet bestemt. Nej. Og vi gør det stille og roligt, ikke? Jo, du skal gå med. Nej. Jo, Nej. jo. Nej. Hvor er dine ting henne? Vi tager det. Vi gør det helt stille og roligt. Så skal du gå med os. Nej. Jo, Nej. sammen med din lillebror. Kom. Nej. Og vi er søde og rare. Hvad skete der? Stykker. Hvad? Nå. Jeg skal nok købe et nyt. Kan man købe det? Ja, det tror jeg. Hvor er det købt hen? Det ved jeg ikke. Jeg fik det i julegave. Nej, det er jeg ked af, Selina. Jeg tabte det lige pludselig, så faldt det ned. Au. Jeg sidder nu på vej i toget til at komme ned og besøge Selina. Hende den 12-årige pige, som I nok husker, hvor politiet havde rimelig hårdt fat i, og sagsbehandleren nærmest bare stor grin. Ja. Jeg har været nede og prøve at besøge hende en gang. Det resulterede i, at de faktisk havde aflyst det, uden at fortælle mig det.
og påstod så, det var mig. Jeg havde ikke aflyst noget. Det mente de så, så til sidst, så kom de så frem med, at det faktisk var opholdsstedet. Hun er på Grenen, som havde aflyst det, fordi de mente ikke, at jeg kunne komme derned. Hvortil jeg måtte svare, at jeg faktisk var voksen og godt selv kunne aflyse ting, hvis jeg ikke kom til dem. Og mine børn, dem kommer jeg til. Ja, det var sådan overordnet. Sagen er den, at Selina blev tvangsfjernet. Selvom hun har stridet imod, hun har haft advokat på, og hun har kæmpet, og hun er ikke blevet lyttet til. På et halvt år har hun været 3 forskellige steder nu. Det første sted var hun ved en plejefamilie, som mishandlede hende, hvor hvor de fik underretninger både fra Aalborg sygehus, Hjørring sygehus og Børnenes Vilkår. Og så kom hun på et opholdssted, hvor hun rømmede fra hele tiden. Og grunden til, at hun så kom på et opholdssted som Grenen, var fordi hun rømmede og var imod systemet. Ja. Ja. Så derfor vælger man at placere et barn på sådan noget som Grenen. Undskyld. Man vælger at placere en 12-årig pige hos misbrugere og kriminelle. En pige, som havde en normal hverdag, gik i skole, passede sin fritidsinteresse, fritidsklub, venner og var alderssvarende. Det er hun ikke længere. Hun er rykket helt ud af kurs. Hun mistrives fuldstændig. Det mente de så også, hun gjorde inden, fordi hun ikke kom i skole. Hun kom delvis i skole, fordi at pigebarnet havde dobbelt op på kyssesyge. Det vil sige, at hun havde begge viruser, du kan få, når du har kyssesyge. Så hun var meget, meget træt. Men i samarbejde med sygehuset blev skoleperioden tilpasset, så den passede hende. Men det er så det, kommunen bruger, det er, at hun passede ikke skolen. Så sørg for at få jeres børn i skole. Det kan have konsekvenser. Yderligere så blev der lavet en forældrekompetenceundersøgelse på mig. Den valgte de at lave på mig, til trods for, at jeg var igennem et sygdomsforløb. Et rimelig alvorligt sygdomsforløb. Ja, jeg var ikke klar i hovedet. Jeg er stadigvæk i et sygdomsforløb, som I nok kan høre, så er det ikke bare, fordi jeg forkøler og hoster. Det vælger de så at bruge imod mig, og så sige, at jeg har fokus på sygdom. Det lyder som om, at jeg prøver at gøre mine børn syge, eller sådan et eller andet sindssygt. Nej, det er ikke tilfældet. Det er et sygdomsforløb, der er møntet på mig, og ikke mine børn. Og hvad har det at gøre med, at jeg ikke er en god mor så? Fordi at jeg er syg? Nå, okay. Ja, men det er så sådan, at Brønderslev Kommune, de handler. Og så er der flere, der har sagt, at det er jo synd for Selina at udstille hende, og det var også frygteligt, og hun er kun 12 år, hun kan ikke have noget med det her at gøre, og forstå det og sige det, og bla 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 bla, jeg ved ikke. Der har været rigtig mange positive respons, og det er jeg evigt taknemmelig for, og dem, der bakker op. Hvor er det fantastisk, at vi kan stå sammen i Danmark. Sådan et lille land, og så alligevel, at der er så mange, som bliver udsat for det her, og så mange, som at der kæmper sammen. Jeg synes, det er fantastisk, at man kan stå sammen om det her. Jeg ved godt, der er tilfælde, hvor at børnene skal hjælpes. Det forstår jeg udmærket godt, og der har jeg også fuld forståelse for. Yderligere, så er det sådan, at det faktisk er Selina, som har bedt om, at vi gik til medierne. Det gjorde hun allerede fra starten af, fordi at det første sagsbehandleren gjorde, da de skulle fjernes første gang, det var at tage fat i både hende og hendes lillebror. Det har vi videoer af, og vi har faktisk også en lydoptagelse, hvor hun indrømmer, at hun gjorde det. Så derfor sagde Selina allerede dengang, hvorfor går vi ikke til medierne, mor? Og der har jeg været meget beskyttende over for mine børn og sagt, nej, det er der ingen grund til. Men nu, efter det her, hvor jeg ikke engang var til stede, da videoen blev lavet, jeg blev ikke ringet til. Mit barn har været rømmet i en måned.
og jeg har ingen kendskab til, hvor hun var henne, eller noget som helst, så finder de hende. Jeg bliver ikke ringet op. Jeg bliver ingenting. De tager hende direkte og fører hende ned på grenen. Jeg kender ikke grenen. Jeg er ikke blevet introduceret for grenen. De vælger bare at placere mit barn der. Det skal lige siges, jeg har stadigvæk forældremyndigheden. Alligevel er jeg ikke blevet lyttet til. Jeg er ikke blevet hørt. Jeg er ikke blevet involveret i tingene. Men i bund og grund, nu er jeg på vej ned og besøge Selina. Ja. Så skal jeg lige påpege, at grunden til, at vi sidder her, det er faktisk fordi, at jeg lavede en underretning på Brønderslev Kommune. Ja, den lavede jeg til Ankestyrelsen. Og når jeg så laver sådan en til Ankestyrelsen, fordi at Brønderslev Kommune ikke ville hjælpe mig, da jeg bad om hjælp til et af mine børn, så vælger de at lave en underretning på mig. Jeg vandt så i børne- og ungeudvalget første gang, men så vælger Brønderslev Kommune igen at lave en underretning. Så den kommer jo så ind til Ankestyrelsen. Og det vil så sige, at Ankestyrelsen skal træffe afgørelse. Og med alt det, kommunen har skrevet, er den ene løgn efter den anden. Nej, kommunen laver da ikke fejl. Kommunen laver da ikke noget, de skriver da ikke noget, der ikke passer. Jo, det gør de. Og det kan jeg eddermame love jer for, at de gør. Fordi det skal helst se godt ud på deres side. Så jo, det gør de. Og det er virkelig skræmmende, hvad de kan skrive. Jeg kom fra et dysfunktionelt forhold. Det har jeg rykket mig fra. Og jeg har tilgodeset både børnens og min fremtid og vores ve og vel. Så det har jeg rykket mig fra. Men det bruger de imod mig. Ja. Også min barndom, som ikke lige har været en af de bedste. Men så kan jeg da ikke give mine børn det, jeg ikke selv har fået. Og det kan jeg fucking love dig for, jeg kan. Fordi de skal overhovedet ikke have den barndom, jeg fik. Så det er det, der bliver brugt imod mig. Så jo, kommunen de bruger alt, hvad de kan. Kom i nærheden imod en. Hvis der er yderligere spørgsmål, eller folk de har nogle undren, eller et eller andet, så må de endelig sige til. Men en ting skal I vide, det er, at jeg har altid sat mine børn først. Mine børn har været mit et og alt, og mine børn har altid været pænt påklædt, de har været pænt i tøjet, de har været alderssvarende i tøjet, de har gået fritidsinteresser, de har dyrket deres venner og alt muligt. Og jeg hverken ryger og drikker eller noget som helst. Jeg har aldrig taget stoffer eller noget, og jeg har altid deltaget i ting på skolen. Jeg har altid været den, der har bagt kage eller lavet mad eller et eller andet. Jeg har altid været engageret i mine børns liv og alt. Så ja, det kan ske for selv dem, der tror, at de gør det allerbedste for deres børn. Folk er sådan, ej, det sker ikke for mig, og der må der være en grund til, at det sker for andre, og der er ikke nogen, der kan vide sig sikker. Vil jeg bare sige. Lige pludselig så finder de et eller andet, og så bruger de imod jer. Det kan være den mindste ting. Men ja, der er altid folk, der vil have en trædsmening omkring dig som person. Der er der også nogen, der vil have omkring mig. Det skal de være velkommen til. Jeg ved, hvad jeg står for. Jeg ved, at mine børn er mit et og alt. Jeg ved, at jeg kæmper for mine børn, og det vil jeg blive ved med at gøre. Uanset hvad, om de så bliver voksne. Altså, det er mine børn, og jeg kæmper, og det vil jeg altid gøre. Og jeg håber, I andre vil gøre lige sådan. Og jeg håber, vi vil stå sammen omkring det her system. Der er noget, der ikke hænger sammen her, og det skal der kæmpes for. Mit lille perfekte land, hvor kærlighed er et dokument, og staten ved bedst, og barnet forsvandt som støv i systemets cement. Her tager vi børn, før de har navn, og siger det for barnets tarv. Mit lille perfekte land, et mareridt for forældre og barn.